Lyng ved at få trampet sig igennem. Ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Ud foran i forrygende mål! Rasmus Villerslev med en flugter ind bag Nathan Trotz, og så eksploderer stadion her i Haderslev. Men det er lige nok jury. Men prøv at se her igen om et øjeblik, hvordan Villerslev han behandler den i første omgang. Hvordan han omsætter sin gode første... Her kommer det heldigvis. Først presset fra Sønderjyske. Så en clearing indenfra, og det er en dårlig clearing. Er det ikke Asgeri? Og den der tæmning i første omgang og afslutning er der helt forrygende. Supermål! Ja. Den her fantastiske historie, Rasmus Villerslev, der stod på stadion som 12-årig og så løverne blive kløvet med 5-0. Der afviser mere Elianussi, der bare gør, hvad det passer ham. Klarsson Elianussi går dybt ind i boksen, og så er den der! Udligning FC København. Det er det her norske magiker, han drysser om sig med tryllestøv igen. Han har bare gjort en afgørende forskel på FCK's hold. Han har shinen for det øjeblik, han kom ind på billeder af. Og her gør han så selvfølgelig det ultimative. Sætter sig og udligner. Det er ham, der i første omgang ikke sparker et ordentligt hjørnespark, men her er han parat igen. Den aflevering der og det løb der er smart. Og så er de ikke opmærksom nok på, om Solas går ikke ud og lukker ham ned. Men det er vel i virkeligheden ham, der kommer til at bringe bolden det sidste stykke ind over stregen. Ja, for det er spørgsmålet om Elianussis afslutning er inden for rammen. Det er den ikke. Det bliver tilmål fra Solas. Ja, det er det. Ganske symptomatisk. Robert. Ja, der får han igen en god plads, Robert. Og så løs bold, og den hakker han ind! Klarsson, som vi kender ham, han finder de rigtige positioner. Og her dunker han måske i FC København. Elianussi måske de to bedste spillere i Superligaen. I hvert fald i øjeblikket. Altid øjnefaldende, altid afgørende. Godt af dag har det været dem begge to. Ja, det er Klarssons fjerde mål i de seneste fem kampe for FCK. Men altså, det kommer ikke af sig selv. Det er ikke kun FCK, der bringer sig i den her situation her. Jeg er bare nødt til at sige, desværre, det er også fordi, at Sønderjyske simpelthen laver for mange fejl.